Klar. 1 og 1, 2, 3, 4. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, A, Ø, Å. 29 skal der stå på min lager store tog. Ellers kan hun ikke gå, ellers får hun en gammel ko til at ride på. Her. 1. Skal vi lige lave noget derom. De 3 sange, de er valgt. Skovtur. Jeg kan også gerne på den siden, der var på skovtur. Langt ude i skoven, der bor der 4 familier. Bjørnefamilien, morbjørn, farbjørn og de 2 små bjørneunger. I nabohuset, der bor Eren-familien. Mor-Eren, far-Eren og det lille Eren-barn. Ved siden af, der bor Sølvrev-familien. Mor-Sølvrev, far-Sølvrev og de 2 små Sølvrev-unger. Og ved siden af Sølvrev, der bor Kaninfamilien. Mor-kanin, far-kanin og de 2 små kaninunger. De 4 familier mødtes en eftermiddag, hvor de aftalte, at de ville gå en skovtur, eller på en skovtur. De skiltes og gik hjem for at finde ud af, hvad de hver især skulle tage med mad. Så tidlig næste morgen, der drog de afsted. De har taget madkurv og tæpper med. Undervejs, der mødte de skovbetjent. De fortalte betjenten, at de var på vej til skovtur. Det syntes betjent El var en rigtig god idé, så han ønskede dem God skovtur! Familierne gik småsnakkende videre, indtil de kom til et dejligt sted, hvor der var høje træer.
og en lille skovsø. Ungerne begyndte straks at lege, og de voksne pakkede ud. Der var nøddetærte, honningbrød og stegte ben, som familierne havde taget med. Så blev ungerne kaldt sammen. Og der opdagede de, at den lille sølvrevunge var væk. Alle begyndte at kalde og lede på dem efter hende. Men hun var væk. Sølvrevfamilien ville gå hjem for at se, om hun var rendt hjem. De andre familier pakkede sammen og ville gå hjem. Laura, gå. På vejen hjem, der mødte de betjent Kael igen. De fortalte, at den lille sølvrev var blevet væk. De blev enige om, at alle skulle gå hjem til bjørnefamilien. Der kunne de spise skovtursmaden og håbe på, at de hørte noget nyt. På vejen hjem, der gik de alle og småsnakkede om, at bare en lille sølvrev ikke var blevet spist af et stort dyr eller kørt over. Da de kom til bjørnefamiliens hus, bjørnefamiliens hus, så de, der var sket et eller andet. Døren stod åben, og mor Bjørn viste, hun havde lukket døren, inden de gik. Hvor var det alt så uhyggeligt. Far Bjørn brummede. Det var da vist en sag for betjent El. Ja, far Egern og far Kanin blandede sig også i samtalen. Far Egern sagde, at han kunne hoppe op i træet og kigge igennem vinduerne. Og far Kanin, han ville gå om til bagdøren. Og sådan blev det. Lige pludselig råbte far Egern. Ha! Nu kan jeg se typen. Der ligger en i din seng, far Bjørn. Far Bjørn, han for hen til sengen. Han løb hen til sengen. Far Bjørn, vi løber lige hen til sengen. Og hæv dynen af. Du glemte trappen. For hunden. Godt, jeg er med. Ja. Far Bjørn, han løb ind i huset. Op ad alle trapperne. Ja, alle de andre, de fulgte med. Da de nåede op i soveværelset, var de helt forpust. Far Bjørn, han løb hen og hæv dynen af. Nu må du gerne denne. Der lå lille sølvrev og græd. Mor Egern, mor Bjørn og mor Kanin skyndte sig hen og trøstede lille sølvrev. Far Egern
skyndte sig, som godt var hele vejen udenom, hen til sølvrevfamilien og fortalte, at deres lille pige var blevet fundet i bjørnefamiliens hus. Så løb de alt, hvad de kunne, hen til bjørnehuset. Ja, nu er familien kommet. Da de kom hjem til bjørnefamilien, fik lille sølvrev knus og kamp. Alt endte lykkeligt. Mor Bjørn rejste sig op og råbte: nu skal der være gilde. Og det blev der med dejlig mad og drikke. Husk, den på række. Bare lidt nok stor. Hey, og 1, 2, 3, 4. Se vores stykkesutter, nu så de må klare resten. Og alle fik jo viser flot, og nu skal vi starte festen. Mange tak for livet, spiser med magnetom. Hip hurra, tralala, og tak for livet. Hvis I kunne lide vores stykke her, så må I gerne klappe. For vi har nemlig øvet os for vi så klappe. Mange tak for livet, spiser med magnetom. Hip hurra, og tralala, og tak for livet. Nu er tiden og herfra vi nu går. Hvad vi lærte herhenne, skal vi nok huske på. Nu er tiden til ende, og herfra vi nu går. Hvad vi lærte herhenne, skal vi nok huske på. Nu er tiden til ende, og herfra vi nu går. Hvad vi lærte herhenne, skal vi nok huske på. Og så er det dagens kys. Jo, det var det. Godt med læbestift. Nej, jeg har, og Susanne har også i dag. Nej. Du har set alene med en. Ja, det tager jeg. Vi vælter den nu. Men værsgo, den kan du godt. Værsgo. De stikker. I skal holde ned på stadionen, ikke også? Ja, de kan godt finde på at stikke. Skoene med. Snus. Hvad siger du? Det gør du bare ikke. Det gør du bare ikke. Jeg skal ikke. Det er godt nok godt. Ja, de er også stået i vand. Ja. Værsgo, Oliver. Se, nu kommer kyssene for mig. Jo. Og jeg har ikke læbestift på. Og hvad på jeg har her? Det er da Mille, der skal have en kram og en mus. Eller det er lige foran. Jamen, men dog.